Velkommen Kasper Hjulmand. Nøjes med et enkelt point, siger Stockholm her i jeres anfører. Hvordan har du det med 0-0 i dag? På samme måde. Jeg føler også, at vi har smidt 2 point. Men det er rigtig vigtigt i sådan nogle kampe, at vi bliver ved med at vise os selv frem, og vi gør tingene på vores måde. Vi trykker på lige til aller sidste sekund, skaber chancer. Og som Nikolaj siger, så er der en gang, man ikke får scoret på den desværre, så går den i 0. Hvad har du egentlig brugt af energi på den her trup op til den her kamp? For der var jo et kæmpe virak i løbet af ugen på den her Champions League-lodtrækning, som er kommet. Hvad er I ligesom blevet enige om, at I skal gøre udover at tage en enkelt kamp i gangen? Det kan jo være svært nok i den her proces, som I nu kommer ind i. Altså det er ikke noget, der kommer nu her. Det er noget, vi har trænet i et godt stykke tid, også uden for banen, og hvordan vi deler tingene op, hvordan vi tager nogle perioder af gangen, og også hvordan vi fokuserer på det, der lige først for. Det er klart, torsdag aften, der var vi alle sammen spændte, og fredag morgen, da vi mødes, så snakker vi lidt om det. Men allerede fredag i formiddag, der laver vi et møde omkring Brøndby, og truppen, synes jeg, har det fuldstændig rigtige fokus, er i stand til at se på det, der lige først for. Så allerede fredag og lørdag, der er ingen snak om noget som helst andet end Brøndby, og folk er klar til den opgave. Og nu vil snakken jo komme om det her Champions League, fordi vi kommer altså tættere og tættere på de her kampe, og jeg har hørt spillerne udtale sig lidt, men jeg har aldrig hørt dig sige noget til den her gruppe, der altså hedder Chelsea, Juventus og Shakhtar Donetsk. Hvor meget ved du egentlig om de her hold allerede nu? Rigtig meget. Jeg kender rigtig meget til alle tre hold. Hvem frygter du mest? Jamen, jeg frygter ikke noget. Jeg glæder mig til rigtig mange eller til de her 6 kampe. Jeg vil sige, at dem, som folk tager mest fejl af, det er Shakhtar. Vi har også set dem i dag, og Shakhtar har et fantastisk hold. De spillede Kiev ud og brættet i dag, vinder 3-1. En fantastisk offensiv måde at spille fodbold på, så der venter store oplevelser på det hold, og så selvfølgelig 2 mastodonter i Juventus og Chelsea, men frygten er der ikke, glæden er der. Og glæden, hvor mange point regner du med, I får? Det ved jeg ikke. Vi siger det samme som i Superligaen. Vi kan ikke planlægge de her resultater, men vi kan planlægge vores egne præstationer, og så må vi se, hvor langt det rækker. Vi tror på os selv, men hvor langt det rækker, det må vi se. Vi skal toppræstere, vi skal spille kollektivt godt, hvis vi skal have noget at gøre her, men vi har en eller anden underlig tro på os selv. Og det er jo også grund til at have. Og det her kampe, det er jo cremen at få lov til at spille de her kampe som spiller. Som træner egentlig. Nu står du lige pludselig her og skal høre den her Champions League-hylme, og står med slips eller hvad ved jeg, klar til de her rigtig store kampe mod nogle af verdens allerstørste hold. Hvordan er det personligt for dig? Først og fremmest, så vil jeg hellere være spiller. Det kunne være bare så du vil skrive mig selv på holdkort. Jeg er så fokuseret på den opgave der. Der kommer der til at være meget mere. Min arbejdsdag kommer til at være anderledes op til de her. Men når kampen kører, så ser jeg ikke andet end den kamp og forsøger at analysere på tingene. Så det er lang tid siden, jeg har været på et stadion, hvor jeg sådan er følelsesmæssigt involveret. Så det er ren og skær analyser, der kører i hovedet på mig. Så jeg glæder mig rigtig meget til det. Det kan være, når det bliver juleaften, så jeg kigger lidt tilbage på en tid, hvor det var rigtig spændende. Men oplevelserne i sig selv siger mig ikke så meget. Det er selve det stykke arbejde, der skal gøres for holdet. Og vi glæder os også til at se de her kampe og følge jer i hvert fald, Kasper. Tak, fordi du kiggede forbi i dag.